Du er en havfru, Joachim. Du er sådan nederen, far. Prøv lige at vise faren umpen. Ej, far, det er too much. Du taler simpelthen så grimt, nu kan jeg mærke. Far, hej! Jo, hej! Joachim, lad os få det afgjort. Hvor har du været? Jeg har været ude samme tang med de andre havfruer. Lina er en torsk. Hvad? Du skal jo ikke tro, jeg ikke ved, hvad det er, du har lavet, vel? Du har ikke været sammen med de andre havfruer. Og hvorfor sidder du med den dims der? Du er under vand, den virker slet ikke hernede. Det er den gør. Nej, den gør ikke. Det er kun for at spille menneskesmart. Du er en havfru, Joachim. Du er sådan nederen, far. Er det ham, Mads, igen, hva'? Er det ham? Jeg ved ikke, hvem det er, du taler om. Jeg kan jo se på dig, når du lyver. Han er dårlig selskab. Men Mads er sød. Joachim, du skal ikke lege med Mads. Det har jeg sagt til dig. Og prøv lige at se, hvad jeg fandt inde på dit værelse. Gemt bag korallen. Din hale. Du hvorfor så, ikke den på? Far, du så pisse unfair. Alle de andre havfruer, de må gerne have badedragt på. Hvis alle de andre havfruer, de stak hovedet ind i en haj, vil du så også gøre det? Nej. Hva? Du bor i mit hav. Du følger mine regler. Hvad er det, der klør? Hvorfor klør du dig ind til den numsen? Skal jeg ikke blande dig i? Lad mig se den numse. Nej, for ad, far. Du er hele tiden og klør dig numsen. Skal du ikke blande dig i? Prøv lige at vise far numsen. Ej, far, det er too much. Du så... Ej, blande dig udenom, far. Du taler simpelthen så grimt. Nu kan jeg mærke, nu bliver jeg sgu sur igen. Far, hej! Ja, hej, hej, Mads Steffensen. Hej, nej, hej! Jo, ho! Nej, hej! Jo, ho! Nej, en hej! Jo, ho! Hej! Hvor skal du hen? Hey! Du har havarrest i næsten 14 dage. Kunne du lide, hvad du så? Så kan du altså gå ind og trykke på knappen her, og så kan du se meget mere. Alle mod en. Mere. Yes.